Det her lyder spændende. 10 gode råd til at være den populæreste i de sociale medier. Jeg er selv med, selvfølgelig. Her er jeg så. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Taget. Okay. 1, 2, 3. Hvorfor må jeg være med? Nej. De her råd kan jeg jo ikke bruge til noget. Undskyld. Du behøver ikke at være venner på de sociale medier. Få mig som ven. Tak. La, det er sådan, er det ikke rigtigt? Jo. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja,